Værsgo, den næste. Goddag, herr doktor. Hvordan har de det? De har vist ikke været her før. Nej, det er min debut. Ja. Værsgo, sid ned. Mange tak. Hvor meget vejer de? 111 stykker med tøj. Ja, hvorfor beholder de tøjet på, når de tager væk? Jo, for ellers så kigger folk sådan på mig inde på hovedbanen. Sig mig, har de fået taget blodprøve for nylig? Ja, færdselspolitiet tog en i går aftes. Og da de havde kigget lidt på den, så kom de en oliven i. Ryger de meget? Ryger? Jo, se! Klokken 8 om morgenen. Der tager jeg gerne en cigaret eller 3 nærmest for ligesom at komme i gang. Derefter ryger jeg ikke, før jeg sidder ved morgenbordet, så nyder jeg en cigar sammen med morgenavisen og kaffen. På vej til jobbet ryger jeg aldrig mere end en 3-4 cigaretter, måske 8, men så heller ikke flere. Mens jeg arbejder, er det svært at ryge, så det bliver ikke så ret meget mere end 5-6 cigarer om formiddagen, og det samme om eftermiddagen. Resten af tiden ryger jeg kun pibe, bortset fra en ny og næ, et lille dash af hash, ikke sandt der? Ja, vel, ja. Og om aftenen... Ja, hvordan er det med spiritusen? Jo, se! Klokken 8 om morgenen tager jeg en dobbelt snaps for ligesom at komme i gang. Men derefter så rører jeg ikke noget, før jeg får morgenmad, så jeg må indrømme, at jeg tager en enkelt pilsnerøl til at skylle de 4 røde aalborgensere ned med på den måde. Men ved frokosten sker det naturligvis, at jeg får et par stykker af de kolde. Til kaffen hører jo en enkelt 3-stjernet henysy, eller 3 enkelte 1-stjernede, bare regnskabet går op, ikke sandt? Til middagen drikker jeg aldrig andet end hvidvin og rødvin. Det skulle da lige være lidt portvin og et par schusser bagefter. Om aftenen... Ja, sig mig, har de overhovedet tid til at spise? Jo, se! Klokken 8 om morgenen spiser jeg et enkelt stykke med sild, sådan ligesom for at tage den grimme smag af tandpastaen. Så en 5-6 stykker med rullepølser og marmelade. Jeg skulle jo gerne have plads til frokosten. 2-3 små lune retter, ikke sandt, for uden det kolde. Om eftermiddagen kvikker jeg mig lidt op med et par kopper chokolade og et par studenterbrød, rundet af med en sær snegl. Men det er faktisk først om aftenen, jeg får noget at spise, en kvik forret, 3-4 retter varmt, og hvis jeg for eksempel skal i teatret, en halv liter premiereis, ikke sandt? Ja. Om aftenen... Ja, sig mig så, hvordan er det med kvinderne? Jo! Se! Klokken 8 om morgenen!